Velkommen til E-Gastro og Miljus Eriksens Bryghus. Jeg vil gerne have lov til at præsentere vores skåndertøl. En øl, der er lavet i samarbejde med Stauning Whisky Destilleri. I vores bryg er der 2 liter råwhisky og 10 kilo røgmalt, som er røget med lokal tørv, gravet op ude ved Stauning. Her der tager vi den skarpe kant af whiskyen og den skarpe kant af røgsmagen, og så får man en utrolig blød og rund øl. Den er egentlig tænkt som en herreøl, men der er mange damer, der også kan lide. Den passer perfekt til de solide oste fra E-Gastro, og min personlige favorit, det er den med blåskimmel.